Hej YouTube, velkommen. Velkommen tilbage på YouTube. Hej bloggen. Dag blog. Dag. Hej med dig. Hej blog. Så ser man nu på Nordfyn. Dag dag. I den her video der skal vi snakke om bentræning. Niklas Meyer. Hvad var det for en dialekt? Er det ikke sådan de snakker i på Fyn? Helve Fyn. Nej, det er jo. Det kan det godt være. Okay. Tag den forfra. I den her video der skal vi snakke om bentræning og mere specifikt et par rigtig gode forlovsøvelser, der gør lidt det samme som leg extensions gør, men på mange måder bare bedre. Og vi er her, hvor jeg ikke ved, hvad vi skal. Mm. Som altid. Du skal bare sætte dine ben over. Og jeg elsker jo at træne forlov. Leg extensions den bliver ofte brugt som et supplement til squats, simpelthen fordi den træner lårene på en lidt anden måde. Man kan sige, at i squats, der sætter vi os ned. Og det vil sige, at den del, vi har af forlåret, det består af fire muskelhoveder, egentlig fem, men det femte, det er man først sådan opdaget helt for nylig. Ja, så den ikke quarticeps mere. Jo, det gør den egentlig. Men det burde den ikke. Det burde den ikke. Quintocepsen. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. Er det cinco, jeg tænker på? Er det fordi, jeg blander mig okay, så et af muskelhoderne i forlåret strækker sig over både knæ og hofte. Så når vi sætter os ned i en squat, så kommer det altså ikke rigtigt til at blive trænet, fordi at selvom det bliver strukket over knæledet, så bliver det tilsvarende forkortet over hofteledet. Derimod i en leg extension, der har vi ligesom hoften i samme position hele vejen. Så der træner man den her del af forlåret, rectus femoris, ganske fint. Det der dog er, det er at den bliver ikke særlig strukket. I det hele taget bliver forlåret ikke særlig meget strukket i en leg extension. Fordi når man egentlig ser den her bundposition, prøv at sætte fødderne hen til puden der, så er vi altså ikke i meget mere end sådan 90 graders bukke i knæet eller sådan noget, hvor at der er meget mere range of motion egentlig tilgængelig i knæet, end hvad man typisk får i en leg extension. Og der er kommet en hel del forskning frem, jo, der viser, at muskler de bliver trænet bedst ved deres forlængede positioner, altså når vi træner dem med fuld stræk. Og det gælder jo egentlig. Hvad siger du? Herindefra. Ja. Og det gælder jo egentlig både for over knæet her, men også over hoften, hvor vi har det her oprejste ryglæn i leg extensionen. Sådan at vi heller ikke får fuld stræk over hoften der. Så ved at modificere den her knæekstensionsbevægelse, så kan vi få endnu mere stræk og endnu mere bevægelse netop over den her del af forlåret. Så vi kan få et kæmpe pentaceps. Lige præcis, så vi kan få kæmpe store pentaceps. Femhovede knæstrækkere, og det er jo det, alle gerne vil. Første øvelse her, det er en såkaldt reverse nordic, og det er egentlig en omvendt nordic hamstring. Det er derfor, den hedder reverse. Ja. Så man bare omvendt lige nordisk. Bare lige givet den et engelsk navn. Ja, man tænker jo egentlig sådan, helt ud af det blå, hvis man hører sådan reverse nordic, man tænker måske, det var en eller anden sexstilling. Det er det ikke. Men man har gode chancer for at få noget af det, hvis man laver den her øvelse, fordi den giver flotte knæstrækkere. Og det må man godt sige det. Er det på grænsen? Jeg ved ikke om det jeg er 99% sikker på, at det er en fetish for nogen. Ja. Og 100. Det er helt okay. Der er nogen derude, der gerne vil slikke på knæ. Så det den her øvelse i princippet er, det er egentlig det, man kalder en lengthened partial, fordi man egentlig kun laver cirka halvdelen af den fulde bevægelse over knæet. Men i modsætning til almindelige leg extensions, så den halve bevægelse, den foregår i det forlængede stadie her, hvor der virkelig er noget stræk over forlårsmusklen. Og jo længere man kan læne sig tilbage, jo bedre, men det gør den også meget hårdere. Så Niklas har hoften strakt her. Det vil sige, at den del af lårmusklen, der strækkes over hoften, den er strukket. Så får vi samtidig stræk over knæet her. Det hører sgu da meget godt. Yes! Prøv lige at lande dig helt tilbage, så kan jeg altid lige give dig et lille skub i bunden, hvis der er brug for det. Som man siger. Okay. Jeg skal lige. Altså, det er jo lidt hårdt. Ja. Okay. Står du klar? Eller? Jeg kan sagtens løfte dig. Det. Altså, jeg er jo smidig af natur, som en anden Madonna, men ja. Der er en sandsynlighed for, at jeg knækker, når jeg kommer ned. Det er godt. Salstang. Salsa? Yes, godt tilbage, godt tilbage, godt tilbage.
og op igen. Sådan der, ja. Skide godt det der. Yes! Nej! Traditionen tro, så kan Nikolaj også godt finde på kabler i den her. Yes. Der findes ikke den øvelse, man ikke kan lave med kabler. Vel, Nikolaj? Det er nemlig rigtigt, Niklas. Så som sagt, så er de her reverse nordics en rigtig, rigtig udfordrende øvelse, og derfor så kan det altså give rigtig god mening, at man lige får lidt hjælp, specielt hvis man vil have fuld bevægelse på. Nogle gange laver folk den, hvor de holder i en elastik, og det er som sådan også okay, men elastikken den kommer til at hjælpe allermest, der hvor vi egentlig gerne vil have, at øvelsen er sværest, altså i den strakte position. Så i stedet for, så er vi jo så heldige, at der findes kabler, og her bruger vi kabelstakken som modvægt. Kan du? Det er jo alligevel utroligt, at du kan finde du lave en, rep? En kabeløvelse yeah. til brug på internettet. Det ligner da bare ikke, at det er noget, du gør. Jeg har det som om, du skal lave mange gentagelser nu. Det føles fortjent. Yes, så hele vejen tilbage her. Niklas bruger kabler som modvægt og spænd i forlårene. Yes, skide godt. Øj, derude. Hvor man bare føler, man kan se, altså det er Bambi og Stampe på isen. Stampi! Yes! Så der kommer fuld stræk af forlåret her over knælden. Og over hoften, som den holder stræk hele vejen. Bambi. Lidt flere reps. Den er god nok. Den er god nok, Bambi. Ja, yes, fint. Og spænd lårene. Sådan der. Yes. Uff. Ej. Det føles så uhyggeligt. Nede i bunden. Særligt i musklerne. Det er mit sole purpose med de her videoer, det er at omvende dig fuldstændig i forhold til kabler. Så du kan blive kabelglad. Yes. Kom nu, hele vejen op. Jamen, den døde bare. Sådan der. Lidt flere. Lige to mere i hvert fald. En til. Yes. Læg dig helt tilbage. Ej, Man skal lige... Det er også en rimelig aggressiv yderstilling alligevel. Ja. Altså... Så næste øvelsesvariant, der igen træner forlåret med strukket hofte og med fuld bevægelse over knæet, det er sådan en stående leg extension her i kablerne. Så vi laver lige en øvelse med kabler for en gang skyld. Det er bare nyt for mig. Jeg bilder mig ind. Og dem her, som I jo alle sammen har tilgængelig hjemme i skuffen, fordi I har lånt dem ned i klubben. Sammen med babyolien. Og yes. Det handler om, at man kan binde sig selv fast. Det kan Nikolaj godt lide at gøre med mig. Alt sammen i den gode sags tjene. Professionelt. Slap nu af. Så det, der skal foregå her, jeg kan lige starte med at vise. Nej, der er en strop mere. Der er en strop mere. Her til kablet til de andre. Yes. Så det man gør, man stiller sig over her til stativet. Jeg vil egentlig lige have taget den her ned i ankelstroppen, men den har jeg ikke på. Så stiller man sig ind mod stativet her. Kablet ned mod anklen. Og strækker knæet her. Og så kan man få fuld stræk på herop. Og skabe noget stabilitet ved at læne sig ind imod den her. Yes. Ja. Jeg tænker, jeg prøver, og så guider du. Ja. Og det her, det er bare sådan en helt almindelig strop fra en slyngetræner. Jeg har taget noget træningscenteret. Satan. Så skal den. Så skal jeg. Yes. Ja. Så kommer jeg lige ind her. På med stroppen. Så skal den her ind. Nemt. Stå lidt mere oprejst, så du har strukket hofte. Læn dig ind mod stativet. Ja, sådan der. Få den helt op i toppen. Nu kæft, Nicolai. Og så trykker du bare til her. What? Tryk baglåret ind mod den der. Nu bedre. Yes.
Og igen, ligesom i vores reverse nordic, så strækker man ikke knæet her. Det bliver egentlig, foden bliver stoppet, når man kommer ned til gulvet. Så det passer perfekt med, at det er sådan en lengthen partial her, som forskningen har vist, er mindst lige så effektiv til at bygge muskelmasse, som hvis man laver fuld bevægelse. Så det her, det er altså virkelig godt for forlårene. Ja, sådan der, Niklas. Skide godt. 98. 99. Tag en mere. Ja. 100. Sådan der. Skide godt. Så skal man bare ud af den. Yes, igen. Så der tager man bare stroppen af. Og så. Jeg kommer til at klippe det der ud. Du får den til at virke unødig besværlig. Jeg kan ikke sådan helt. Altså, du skal bare have den her af først. Nå, den der først. Ja. Det først stroppen af. Så det er meget nemmere, når man gør det selv. Det har jeg en video af. Det går let og elegant for mig. Så skal man sådan lige sørge for, at den her ikke popper op også, ikke? Mm. Se! Tan. Oh! Fik du den klemme? Nu har jeg kun fire fingre. Åh, det er nederen. De der kabler er også lige lave nok. Dem jeg har derhjemme. Det er jo, det er jo en pisse, det er jo en pissefed følelse. Ja. Det her, det er sådan noget, vi skal have på video. Ja, hvad? Det skal vi have på video. At det er en pisse... Jeg tror også, den filmer. Gør den det? Så det er en pissefed følelse, siger du? Det er en pissefed følelse inden den der helt sammentrukket position. Ja. Altså, det er sygt lækkert. Man kan sagtens få den der fornemmelse af, det kan godt være, det er lidt besværligt at komme ind og ud af. Ikke når man har prøvet det. Det går ufattelig hurtigt for mig. Det går så hurtigt, man næsten ikke ser, at det sker. Hvis du har, det rette udstyr, du har gjort det mange gange, og du lige ved, hvilken indstilling er, så er det nok lidt lettere. Det kunne jeg også godt forestille mig. Og det er faktisk en ret fed følelse, fordi der er ikke så mange øvelser, hvor vi kan få altså, den der følelse af at sparke herudfra. Det er lidt lækkert. Ja. Det kan helt sikkert et eller andet. Så kan man eventuelt lige holde en pause deroppe, hvis man kan have ekstra fokus. Ja, 100%. Også fordi kablet trækker sådan rimelig direkte på, så det bliver virkelig svært i toppen. Ja. Og gradvist lettere noget mod gulvet. Men det er også det er fedt, den der sådan, der kommer også sådan en, når vi har fuld knæflektion, kommer der sådan lidt en trykkende fornemmelse ned omkring knæet. Når man får det med, ja, samtidig med strækket, så er det sådan rimelig lækkert. Så det er det kan helt sikkert noget. Det er guf for stærke forlår. Tak fordi I så med. Husk at smide en kommentar til videoen. Det hjælper os med at få den bredere ud, fordi at algoritmen kan godt lide, når I siger ting til os. Og giv os også meget gerne et like, og selvfølgelig følg med på kanalen, så I kan se flere af de her vanvittigt gode videoer, synes vi selv, som vi laver. Med masser af gode træningstips, dem vil I ikke kunne glip af. Og så husk, at selvom nogle af de her øvelser, måske også fra mit perspektiv, primært kan virke lidt besværlige og lidt anderledes nogle gange, end de klassiske squat, bænk, pres, dødløft, så kan det næsten altid betale sig at prøve noget nyt og prøve kræfter med et eller andet. Fordi den der fornemmelse, som jeg lige har oplevet også med den der dybe knæflektion, er en ret fed ting at kunne tage med videre i sin træning. Og det værste, der sker, det er, at I prøver noget nyt. Mm. Det kommer jeg til at klippe på en måde, så det fremstår endnu mere positivt. Ja, men jeg synes, det var ret fedt, det der. Det synes jeg. Træls, men fedt.